Køretiden er nu i dag 60 minutter. 1 time skal I køre. 60 minutter. Det er 60 minutter i dag. Køretiden er nedsat til 1 time. 1 time er køretiden. 1 time. Ikke noget start nu. 1 time. Vi kører 1 time i dag. Køretiden er nedsat, I har fået lov til at varme op. 1 time. Vi kører 1 time i dag. 1 time kører I. Ja, det gør vi. Der var en dame. Der var en mere. 60 minutter for vores svenske venner. Vi kører 1 time, 60 minutter. Det var casual. Casual Wednesday. Yes, vi kører 1 time i dag. 60 minutter. 1 time. Vi kører 1 time i dag. Så er vi vist ved at være der, og jeg ved ikke, om vi har fået alle rytter ude på banen, men det bliver alligevel, når de bliver trukket af felt.